Man har fra lovgivers side sagt, at man gerne vil støtte, men vil gerne motivere, at der oprettes testamenter, som tilgodeser velgørende organisationer, som jo betaler 0% i boafgift. Vi har det, som vi kalder 30% løsningen. 30% løsningen går på, at man tilgodeser en velgørende organisation med mindst 30% af det, man efterlader sig. De øvrige 70% tilfalder en arving, som er i den høje afgiftsklasse. Altså dem, som der betaler 36,25% i afgift. Mit eksempel på et bo, som bliver fordelt efter 30% løsningen er, at man har en arvelader, som egentlig gerne vil tilgodese sin nevø. Arvelader efterlader sig 1 million kroner. Hvis det er nevøen alene, som skal arve 1 million kroner, så skal nevøen betale en boafgift, og efter regnestykke, efter der har været noget bundfradrag osv., så skal nevøen faktisk betale 328.000 kroner i boafgift. Det betyder, at nevøen efter at have betalt boafgiften står med 672.000 kroner i hånd. Hvis man i stedet for benytter sig af 30%-reglen, så siger man, jamen jeg har 1 million kroner, jeg vil gerne tilgodese en velgørende organisation med 30%, og de 70% skal i stedet for tilfalde min nevø. Det er dog en betingelse for, at den her velgørende organisation skal arve 30%, at den velgørende organisation betaler boafgiften for nevøen. Det betyder nu, at den million, som man efterlader sig, bliver fordelt med 300.000 kroner til den velgørende organisation og 700.000 kroner til nevøen. Nevøen skulle jo egentlig betale nu boafgift af de 700.000. Boafgiften af de 700.000 udgør ca. 219.000. De 219.000 skal organisationen betale for nevøen. Så nevøen står med 700.000 kroner til sig selv, og organisationen står med 300.000, som de har arvet. De står også og skal betale de 219.000 kroner for nevøen, så organisationen har efter afgiften er betalt 81.000 til sig selv. Nevøen skulle have arvet 1 million kroner, og vores regnestykke viste, at han efter afgift ville stå med 672.000. Nu står han i stedet for med 700.000, og det betyder, at hans arv udgør 28.000 mere, end hvis han var enearving. Og det kan jo synes lidt mystisk, men faktum er, at der kommer i alt 109.000 kroner mere til udbetaling, end hvis nevøen havde arvet 1 million kroner alene. Det betyder jo selvfølgelig, at når jeg skal rådgive omkring oprettelse af testamente, og jeg sidder med en arvelader, som har de dyre arvinger, altså de arvinger, som betaler 36,25% i afgift, så vil jeg altid råde til, at man overvejer at indsætte en velgørende organisation som arving. Fordi nevøen vil få en større arv til udbetaling, og samtidig får man en rigtig god mulighed for at tilgodese en velgørende organisation, som man måske har støttet gennem et helt liv, eller man kan sætte flere organisationer ind, som man kan støtte. Organisationer, som man har støttet, mens man levede, og som vil man naturligt også at støtte, når man ikke er her længere.